Hej og velkommen til dagens video. Jeg vil bare lige sige, i det der spil Pukke, det kommer til at se, det er 3 games klippet sammen i en video. Så jeg håber, I nyder videoen. Nej. Hvor hvad er det ham herovre har på, Næb? Prøv lige at vente op. Det er nøjeren. Beat him up! Hvor er du grim. Fuck, mand. Ja, løb, mand, ja. Løb, og ikke komme tilbage. Hvad? Hvad fanden? Hvordan er det, man emoter? Alt er 4. Det er Idol. Hvem er Det det? var Idol. Vi var snart Idol. No way. Okay, det er en crazy emote. For robbery. Mongol med Jeg med hans game. Jeg Mongol tænkte bare med. indtil det. Okay, vi lander ved... Ja, vi lander der. Jeg tænker Mejran. Vi kan se, skal vi lande der? Ja, go. Ja, det gør det er jo ikke Jeg kommer sikkert at prøve at dræbe mig her, men jeg får lige sindssygt loot her, så det ikke er Og det var ikke en gabagrin, Mokus. overhovedet ikke. Lige over, at der ikke er noget. Ja. Så. Du lander så ud i skoven. Så skal der også bare lige lægge våben heroppe. Det gør der ikke. Hvor fedt. Fuck, Jeg kan hoppe på fordi så har jeg en 5 meter smoke. Jamen altså. What more do you need? Oh my god, I fatter ikke, hvor synkron det lød. What's not to like, Mads? What's not to like? Hey! Hvor var det, han droppede? There's a running a... Oh. Min penge... That's me! For faktisk på min bæk. For din hvad, bror? Han droppede min. Nej. I hvert fald her ved bakken. Jo, lige der. Død. Wow! Okay. Wow, lige her! Bang! Der var sgu ikke så meget der. Hold da kæft. Læg dig, retard. Ej, nu går du væk fra mit loot, kammerat. Tak. Nix. Nixer. Hvad skal Hvad? Ja, nixer. Nå, Den nixer. sang er no cap en banger. Bro, hun er kun bangers. I'm begging you. Er det ikke også hende, der lavede den? Jo, det tror jeg ikke. Hamburgen. Kan man ikke? Okay. Det er vist ikke sådan, den lyder. Det er i hvert fald ikke sådan, jeg husker den. Det er forkert. Det er jo. Gamle kapper. Hold kæft, en stejl bro, der er her, mand. Bastian, prøv lige at kigge ud af vinduet, der er du i det hus, du er i. Det er lidt stejl, den der bro. Ej, den får man ikke. Bro, det er den der nede ved Gavnø. Det er legit den bro. Det er den der What fucking the nede ved fuck, Gavnø, hvor what man the skal holde ind, og man skal dytte, før man kører over, for man kan ikke se en skid, mand. Og der er kun plads til én kammerat. Prøv Ej, lige... jeg skyser på et tidspunkt igennem sammen med en anden bil. Skyser forbi en anden. No way. Yes, sir. Ja, det kan jeg ikke i vores. Og jeg har det tror aldrig jeg godt nok kørt ikke der på. siden. Nej, det er helt Det var i væk. Teslaen endda, det var så crazy. What? Fuck, hvor sygt. Var det en smart, der også kørte op, eller hvad? Det var en Volvo, tror jeg. Ja, det siger du. Ja, jeg ved ikke, om jeg køber den. Det er kraftet med en lille bro. Ja. Prøv lige at kigge på mig en gang, Mads. Ikke kyllingesangen. Og vi skal til at finde en kar. Ja. Jeg har fundet en. Også mig. Kan jeg ikke tage et bordtennisbæt her? Jeg har tjekket, man kan ikke tage det. Shotgun me drive. Fuck you. Shotgun me drive. Wow, slap lige af, mand. Kræftet med dig så langsomt. Det tror jeg, den er. Ja, jeg kidnapper dig. Kom her. Oh my god, men... Hænderne op. Lad mig lige lave. Følg med! Følg med! Følg med. Du er under arrest. Hop ind i bilen! Hop ind i bilen, hop ind i bilen, hop ind i bilen. And you don't try to do anything or blink, you'll get shot. Og pløk. I'm getting shot at. Mozambique her. Mozambique. Mozambique. Marcipan her. Hey mate, drive. Ja, der kom sgu da en fucking hjort. Nå. Kunne du ikke se den? Nå. Der er en dinosaur lige ud, Bastian. Pas på, dodge. Ja, godt nok. Han sidder og gemmer sig, den her lille ud, jeg ved det bare. Der er en hurtig bil her. Den tager vi. Lad os få den. En Teola. Faktisk.
hvad? Grrrr. Kør Mark, herned. ja. Kan vi komme ud her? Oh my god! Oh my god, de er low ind. Jeg er bag bilen. Der er en, der næler den. Løb ud, Oh my god. Hold da kæft, mand. Kovic, Han jeg har nædte sig haft selv. noget andet end en fucking SMG der, ikke? Og en lort SMG. Jeg ved ikke, hvordan fuck ham der headshotter mig med en kar. Jeg er den, der sidder længst væk fra ham. Jeg er endda blokket af Valdemar, men åbenbart ikke. Han skulle lige headshot mig med en fucking kar. Nu går jeg tilbage til Serious Bente. Ikke mere fjolleri. Vel? Bjørnen får skud mere, kan jeg fortælle dig. Det er i orden. Det kommer til at være duo squad, Valdemar. Ja. Når ham der lander inde i et squad og dør med det samme, og siger han, all I wanted was you. Den er rimelig contested, det her, hvor vi lander. Kan vi sige herover på gul? Ja, men det synes jeg også. Jeg tror, jeg lander i den her. Ja, der er nogen, der lander i den Prøv her at gætte, på hvor gul. masser er. Prøv at gætte, hvor masser er. Jamen, det er jo en joke, altså. Der er nogen lige her, Valdemar. Ja, men jeg har en skyder, måske. Og jeg ser dem den. Jeg prøver at dræbe. Oh my god, han sidder lige ude af vision. Jeg er meget low. Ja, jeg har fundet weapon now. Okay, jeg blev skudt i røven. Derovre, Bastian. De omringer dig. Nice. 3 shotgun-skud i maven! Og ham er overlever! Og hvor fuck er du henne, din retard? Jeg blev jo sgu da lige gring på. Rink på. Han skal stå rest, Mads. Han skal stå rest ham. Og han er røvlov. Ikke ham der, ikke ham der. Ham har jeg ikke ramt. Helt derovre. Du har nemlig kontor. Ude for venstre. Jeg ved det. Ja tak, finish. Finish. Bitch ass. Bro, ham der den ene. Prøv at se hans HP. Efter 3 skud i mausen med en shotgun. Fuck, man, jeg var lige ved at pille dem. Milo, skal du seriøst have tatovering af Milo? Yep. Det er jo Og det vanvittigt. har du gennemtænkt. Du Ja, er ja. med på, at det er ikke sådan noget, der kommer af i vask. Nej, det er jeg godt klar over, og jeg er også klar over, at det bliver måske nok heller ikke så kønt, men jeg har også Nej, sagt... måske nok virkelig ikke. Ja, det er faktisk fair nok. Det er vel symbolikken i det. Ja, og så hvis det er, at det er alt for grimt, så er det heldigvis bare sådan nogle små nogen, så får jeg bare lavet sådan en stor tatovering over jo. Hvad skal han lave på dig? Eller hvad Jamen, skal han prøve? Jeg tror til at starte med bare det bliver sådan en... Han har købt en masse farver også, men der har jeg sagt, det er nej tak, det skal jeg ikke bede om. Men bare sådan en lille rose på underarmen, tænker Okay. jeg. Han til har jo at ikke nogen starte med. tatoveringer selv. Nej, det... Men han har sådan noget fake ud af gøve sig på. Det må vi jo håbe, at han håber jeg. gør.
Nå, jeg Altså, har sgu ikke fået fair mig, nok. men altså... Det er fair nok, hvis han sådan, der har mange tatoveringer i forvejen, eller sådan interesse for det. Men har Eller også, også han fra har den jo. ene dag til den Jeg anden. tror, han Nej, har nej. interesse for Nej, han det. har interesse for det. Han Nå, har skal jo, vi ikke lige lande han har sammen? jo snakket om det i lang Heroppe. tid. På gul. Oppe i venstre hjørne, gul og orange. Ja, tak. Hvad siger I til det? Ja, ja. Ja. Ja, det kan vi godt. Hvad så, Mads? Et. Og han har jo To, også, ja, han har jo tre også squats. tegnet. Han har tegnet Ja, meget. det er jo det, han havde jo tegnet okay. meget. Det er også derfor, at jeg ikke er så bekymret, fordi han har jo erfaring med at tegne. Ej, det er noget der. Er det noget der? To mest random våben. Får du ikke fra mig? Okay. Ja, i mindste har du et våben, kammerat. Jeg vil heller ikke have det. Jeg vil hellere have intet. Jeg kan 2 AK's. Mobis. Dual wheel. Kan ikke have 4 på min bog, sagt. Jeg vil gerne have Det virker ellers lidt OP. Eller endnu bedre min Hvad? Din hop ind i bilen. Ja, den hopper ind i bil. Hop ind i bilen, sig sky. Hop ind i dinen. Hopper ind i bilen og siger sk. Hold kæft. Kan du sgu se? Det er sgu ikke dig. Hov, så fik jeg bare... For helvede, mand. Hvad fanden er det, jeg laver, mand? Jeg ved det ikke. Spil dig selv. Nu er det ikke spil dig selv. Men jeg spurgte lige mig selv. Og så er der bare Ja, to nogen, der vil have dem jeg ved det ikke. Jeg forstår ikke. Jeg har haft. Wow. Valdemar, let's go, help team! Ingen ramt. Low. Lige på orange. Jeg er bag hegnet der. I don't have so much HP back, guys, I should be honest with you. Wow, jeg har den ikke på auto, bro. Nok ikke. Fuck nu af, hvor er det, jeg bliver skudt fra? Jeg aner det ikke. Herfra et eller andet sted. Jeg kan smoke. Jeg klatrer. Og han sidder og Jeg skyder har, med jeg har en smoke. Jeg har dobbelt smoken, eller mig. Dobbelt smoke? Okay, nice. Jeg tror bare ikke, det rester her. Du skal bare lige holde os bedst. Ja. Jeg kan ikke rigtig finde ham der M24-gutten. Nu slapper I simpelthen af. Jeg fandt ham, han er på gul. Okay. Oh my god, jeg blev bare naded in my fucking face. Vi blev Holy shit, ham der spiste os Det lidt er 500. anden gang, det er sket. Naden. To ud af- Jeg har sgu ikke hørt Nathan. 2 ud af 2 Nej. games. Nej, han kastede den også. Han Det er kuggede den. også... Det er Den nåede ikke så- engang at lande. Det er så broken, at man Hvordan kan er det, i man så lang tid. kukker den? Du trykker bare R, Ja. når du holder Nathan. 2 squats? Hvad er der tæt på? Er alle de her? 2 squats, ligner det? Jeg lander herovre på orange. Ja, det Lander gør ham på yellow. Det gør ham der gutten også i huset lige ved siden af os. Okay. Ja, han er lige derinde. Øj, der lander en herovre. Vi er ikke sat... Jeg er ikke sat værk. Mats, Som- bro! Så er det jo som det Ja, det plejer. er så svært, Ja, du gør så det er det jo hver som gang. du plejer, det må man da sige. Det kan ikke være så svært. Nej, men det er det altså nogle gange. Jeg har en QBU. Altså, jeg gør Er der, det. skulle der ikke være en trappe op her til Der er det? nede. Godt, det var dig. Det er mig, der åbnede den ene dør, men den der metaldør, det var ikke mig. Han løber her. Der er to. Der er også en i huset lige ved siden af os. Ej, hvor er han pikkediller low. De er surrounded os. Kan vi få noget hjælp, Mads? Jeg kommer. For jeg har ham lige på døren, du skal holde mig fra denne side. Jeg har det for den. De går Jeg rundt bliver- nu, helt rundt. Kappes. Jeg siger, jeg bliver selv bollet nu, gutter. En nugget. Nice. Der er en her. Knuckle. Nice. Jeg nailed os. Der er en inde i det hus lige foran mig. Og han er ude på den anden side. Død. Nice. Det var Mal. Der landede en Dræbte du ham alene på den her. anden side, Mads? Ja. Nice. Sindssygt, gutter. Han døde indstammet, ikke? Godt spillet, mand. Jo, alle. Min gut døde også. Nice. Kæmpe stort, du. Come on, team. Det er jo sgu godt spillet. Ja, det må man da sige. Nu skal du så Hey! lige rykke dig. Der er en mere her. Dog. Ja, det var ham, der skød på dig, ikke? Der var 2 squats, by the way. Der er stadig et squat. Så du, hvor han landede? Eller hvor han var hen, Mads? Ja, herovre. Inde i de hus med Okay. blå penge. Så den del af det map.
Ramt. Hjelm. Low. Ram. Hjelm. Low. Low. Er du færdig med at fucking prøve at peek mig? Prøv at pikke. Jeg kan ikke se den herfra. Jeg tager det her hus. Lidt risky. Hvor mange er der? Ved du det? Ja, det tror Jo, tror jeg. Jeg hører en rimelig på mig. Ramt. Ramt igen, ramt igen. Jeg tror ikke, de ved, jeg er her. Det tror jeg heller ikke, de gør. Han er en rimelig god position. Jeg er her. Oh, vent. Der er en, der løber der. Ram lidt. Ramt op i vinduet. Fuck. Ej, jeg prøver lige at finde fucking nade, bro. Jeg har bare ikke noget heal. Den perfekt nade. Så var der med sådan... That's fine. Thank you. Jeg har dog ikke Der var noget 3 heal. knockede, der var 3 knockede. Det er kun én gut. Har du match? Niks. Ingenting. First hit. Ja, tak. På jorden. Jeg går tilbage og prøver at fighter. Kan du rest Valdemar? Ja. Fuld død. Nice. Det var mand. Alle sammen. Jo, alle. Du er the goal, Bastian. Nice, boss. Come on. Ja, det er ikke meget match, vi har arbejdet med. Nej. Det er ikke engang en fucking sej bil. Ja, det har vi godt nok. Oh my god, den er sej. Man skal ikke... Solen skader ikke så meget her i starten. Nej. Fuck, mand. Jeg har slet ingen match eller YouTube. Vi skal ind og lutte nogle små hus. Ja. Sådan noget her. Ja, bare farme nogle match. Har du red der kommer random? Kan jeg lægge den op i bagagen? Nej. Der er en bro herover, Mads. Er det en fucking elbus? Den er rigtig sej. Det er den forkerte vej, Mads. Nå. Ups. Nå, du kan godt kende den, der er sådan en bro hernede. Ja. Jeg er skid på de der gutter. Ja, det Kør ned til højre, Mads. Hvor skal du broen, hen? Mads, Hvor der er skal du vand. hen? Hvor skal du hen? Der er vand, gutter. Oh my god. Men jeg tror, man skal dække over Ej. den. For satan, mand. Nej, det tror jeg ikke, du hører. Skulle der være en bro lige her? Ja. Ja, lige her. Hvis du kigger på mappet, prøv at trykke N. Nå ja, skulle det man ikke. Godt, det er godt, hvis du kører. Ja, den skal sgu nok til rep, den her. Så vi bare lige over bjerget Den her. larmer ikke så meget. Sådan smart ældre der. Den hælker sgu. Den er godt nok ikke glad for de bomber. Hvad fuck er det, vi kommer ned til nu? Til gengæld. Nej, Rocky Mountains, mand. Direkte sødt til de her huse her. Ikke noget Derind? fis, ikke noget... Ja. Det gør vi, fordi... Ej, vi Mads! skal have med. Hvis vi når så langt. Bro, hvad fuck laver du? Vi sidder ikke fast, Mads. Bro, du joker, Du skal, Mads. Du får aldrig lov at køre igen. Aldrig. Og så er den ikke længere. Oh. Godt. Så kører du udenom. Hvorfor vælger du også at køre direkte ned? Der er en vej lige der. Og en bil. En buggy. Det er et flare airdrop, tror jeg. Ja, oh my god. Okay, de kan ikke ramme, Never mind, jeg er død. Fuck, mand. Ej, hvor er det fucking grineren. Så var det og hygger sig. Der skal rigtig fart på, hvis I skal nå det her. Ja, du er på vej. Men du er faktisk tæt på. Jeg er død. Et tick. Jeg er død. Jeg troede ikke, du var så tæt på. Fuck, hvor er det klamt, altså. Hvor kommer man bag stenen? Fuck, jeg hader Rondo, mand. Ja, altså. For satan, ikke. Skal bare ind i huset, Mads. Ja. Og der
er folk tæt på. Herovre. Han er low. Hvordan var det ikke et headshot? No. De står alle sammen bag den her sten. Jeg lige sønder om. Hvordan? Jeg lige sønder nok. Jeg kan nok finde. Nice. Han dog. Knockede en. Nice. Der er en post, tror jeg. Ja, kan du høre dem? Der er 2. Hvis ikke flere. Lige ude. Jeg tror, der er nogen der på bilen. Finished. Ja, ja.